Og det betød, at man nu havde et meget større fokus på individet frem for gruppen. Ja. Og så kunne du sige, og lad os gå ind her og så se, hvad det var, at der konkret skete i landbruget, når det var, at man var hjemme fra højskolen. Ja. Ja. Og så går du ind i mælkerummet. Og så kan vi lave en lidt. Yes. Er det det,